Hej, i dag skal vi snakke om kiralitet. Mange af jer kender måske kiralitet fra kemi. Kiralitet er en symmetriegenskab ved et system eller en genstand, der betyder, at vi ikke kan projektere den på dens eget spejlbillede. Hvis et fænomen er kiralt, er det altså ikke symmetrisk. Hvorfor er det så interessant? Jo, symmetri er interessant i videnskab og i fysik specielt, fordi det giver os en relativt let, ja nærmest magisk forståelse for svære problemstillinger. Vi vil for eksempel finde energien af en sfære, der roterer, hjælper symmetribetragtninger os meget, da vi hurtigt kan overbevise os selv om, at energien er den samme, uanset igennem hvilken akse sfæren roterer om sig selv. Men hvad vil det så sige at foretage en paritetstransformation af noget? Jo, at foretage en paritetstransformation af noget vil sige, at vi simpelthen bare spejler hver eneste akse, svarende til at sætte et minus foran dem. Hvilken betydning har det så, at et fænomen er kiralt og altså ikke symmetrisk? På overfladen ser det ikke så slemt ud. Vi kan godt nok lide, når ting opfører sig symmetrisk, og vi synes at støde på symmetri næsten overalt. For eksempel er både tyngdekraften og den elektromagnetiske kraft symmetriske, i den forstand, at hvis vi placerer en imaginær sfære rundt om et punkt med en ladning eller en masse, så vil vi måle samme kraft for ladningen eller massen, uanset hvor vi befinder os på sfærens overflade. Symmetri er med andre ord tæt forbundet med energibevarelsen. Energibevarelse er et grundlæggende princip i fysikken, som bruges til at udforme mange teorier. Vi har ingen argumenter for, at energien altid er bevaret, men hvis et system er symmetrisk, vil det også sige, at energien er den samme under rotation. Ved nærmere eftersyn begynder kiralitet dog at stride mod vores grundlæggende intuitioner. Hvis vi vippede hele universet 2 grader, ville vi jo ikke forvente, at det opførte sig anderledes. På samme måde ville vi forvente, at verden opførte sig på samme måde, som vi kender den nu, hvis vi spejlvendte den eller foretog en paritetstransformation. Problemet er, at kirale fænomener, hvor underligt det end lyder, vil opdage spejlingen. Det lader måske ikke til at være et problem i tilfældet angular momentum ovenfor. Impulsen bliver stadig bevaret, og vi vil aldrig optage fortegnsskiftet. Men hvad nu, hvis naturkræfterne var kirale? Så ville verden jo vitterligt opføre sig anderledes under en spejlvending eller en paritetstransformation. Noget, der må siges at stride mod al vores intuition. Et sådan brud med intuitionen var ikke desto mindre, hvad den amerikansk-kinesiske fysiker Chien-Shiung Wu oplevede i 1956, da hun satte sig for at undersøge den svage kernekraft nærmere. Eller mere specifikt, undersøge om den ligesom de andre kræfter var paritetsinvariant. Wu's eksperiment viste, at hvis vi spejlede verden, ville den svage kernekraft opdage det. Reaktionerne herpå var mange og forskellige. Da Wolfgang Pauli, Nobelprisvinder for sit arbejde inden for kvantemekanik, hørte resultatet, skulle han efter sigende have sagt, "That's total nonsense." Da han blev bekræftet i eksperimentets validitet, svarede han blot, "Then it must be repeated." I dag er den manglende paritetsinvarians af den svage kernekraft et velbekræftet fænomen inden for fysikkens verden. Dette har dog ikke forhindret fremsættelsen af teorier om et såkaldt weakless universe, et univers uden den svage kernekraft. At nogle er klar til at gå så langt, siger noget om, hvor dybt symmetri ligger i vores forståelse af verden. Andre har dog hilst resultatet mere velkommen. I sin bog The Ambidextrous Universe diskuterer Martin Gardner Wu's eksperiment og det faktum, at den svage kernekraft ikke er paritetsinvariant. For Gardner var resultatet mere interessant end problematisk. Han så det som den første mulighed, naturen havde givet os for at forklare højre og venstre til fremmede civilisationer på tværs af galakser, uden muligheden for at pege. At verden skulle opføre sig anderledes under en spejling eller en paritetstransformation synes underligt. Eller hvad synes du? Er kiralitet en spændende egenskab i universet, eller er ideen om det spejlvendte univers som anderledes uacceptabel på et grundlæggende niveau?